Start. Hallo, Simon, lav det der brydetræk som før. Han prøver at lave det der. Ja. Ja, Simon, gør det der. Og så går lige mere. Nej, men Hvis du vil se en brydekamp, så kom her. Hallo Troels, hvis du vil se en brydekamp, så kom her. Wow. Rolig. Kom nu, lav det der trick, som du gjorde før. Det synes jeg. Ej, ikke den nu. Oh yeah! Jeg må lige være spidsen. Nu kommer det. Nu kommer min. Simon, prøv at se. Nej, Troels, prøv at se. Og prøv at se. Ja, ikke? Ja, I skal se. Det bliver optaget. Det bliver optaget mod film. Nej, Troelsko. Det er så live. Hallo? Se ud som om du lider eller sådan noget. Det gør jeg, ja. Det kan jeg jo ligesom ikke se, vel? Hallo, kom, læg dig ham ned. Ja, sådan der, præcis. Og så skal jeg også trampe om på ham og hoppe om på ham og sådan nogle ting. Sådan. Og det bliver optaget. Og kameramanden kommer med. Og det bliver stadig optaget. Okay.